født perfekt. Alt for tidligt kan han bare det hele. Vi er simpelthen så lykkelige. Han kan faktisk næsten gå uden at vakle. Så forleden dag, så sagde han sit første ord. Boa, sagde han. En præmatur fødsel er en traumatisk oplevelse, der kan sætte spor for livet. Forståelse fra omverdenen er den største støtte. Præmaturs vilkår. Børn født for tidligt